Det er spændende opgør, vi skal i gang med her, Jakob. Først et Battle of the Lunds. Kravlund, Bækkelund. Så ja, det vinkler vi. Nej, interessant, synes jeg, det bliver det her. Også kender hinanden, som vi også var inde på. Rigtig, rigtig godt, men jeg vil godt sagt, pres på OB. Det er der, det er der. De skal ud og have minimum 4. Nej, ikke 4 point i dag, men de skal i hvert fald ud af 3 point nu. Men det er fordi, jeg ved, at de har... et meget stort krav, du stiller, vil jeg sige. Men de har nemlig et ret svært program her altså i dag, og så i morgen har de Randers. Og der er minimum, i min verden i hvert fald, 4 point i de to kampe. Så de skal gå efter en sejr nu her. Det ser svært ud for dem. Jeg ved, at Bækkelund, han på vejen hjem fra sidste uge hjem til Fyn, der solgte han hele sit hold. Og så skulle han bare have hullet, og det har han fået nu. Og okay. Så har han bygget holdet op omkring ham. Ja. Og det bliver måske med et lidt andet udtryk, end vi er vant til at se fra ham. Han har heller ikke rigtig fundet sit spil indtil videre. Ja, kan de komme frem til Benesse-skuddet der? Oj, så tæt på. Det her med at vente til den rigtige mulighed opstår. Åh, det er godt spil der. Kom, der var den. Ej, det er godt sat op, det her. Det er nemlig super godt. Altså, kører spillet lidt ned i tempo ude i højre siden. Og der var mange, der lavede det her finesseskud. Det kan også se, at Bækkelund, han gik efter at forsvare den vinkel. Et godt mål her fra Emmanuel Petit. Det er nemlig med omtanke, det her spil, vi ser i øjeblikket fra Kravlund. Nogle spillere bliver lukket så meget ned, at de ikke scorer. Han kan nå det nu selvfølgelig, Bækkelund. Ja. Og der skal altså ikke meget til, så scorer han her. Ja, klart. Åh, I skulle måske aflede første gang ind til sammen. Ja, lever faktisk stadig der. Og vi forstår han ikke engang selv, Bækkelund. Øj, så får vi altså kejlesangen her. Ja, det er stærkt. En ny version af kejlesangen. Ja, det er også bare at kløbe på. Momentum, som vi snakker så meget om, men det gør det altså, fordi det i den grad kan skifte. Øj, mand! Hold nu op med venstre skøjten. Ej, et mål. Vintage, Bækkelund. Det er flot, det der. Er der ikke mange, der ser det skud der udefra? Vi dybte den i overtiden. Helt stoppet af Walker. Ui! Uff. Nu skal han bare lukke af nu, Bækkelund. Ja, det er nødt til ham. Men Hulit, han er fanget i en dum position derude. Han må ikke indkassere nu. Det vil være så ærgerligt. Ja, går væk der. Ej! Så skal den sparkes ud af kommunen. Så ryger Petit på bagdelen, og så slutter det hele. En underholdende affære, det her. Den er stadig totalt åben. 2-2 mellem Kravlund og Bækkelund. Så er det jo sådan på papiret ganske åben, men med tanke på, hvordan Lord Hjort har spillet inden han smuttede til Bukarest, vi er også inde på det, så skal han vel påtage sig en favoritværdighedsrolle her. Ja, den har han uden tvivl. Men også som Bækkelund sagde inden kampen, at han skulle levere et resultat, hvor at Kejlekongens omstillingsevner kunne komme i spil. Nå, der, lad os se! Godt skøjet igennem her. Lord Hjort. Det var tæt på, at vi fik en straffe. Ja, også det. Og jeg har set dem dømt for mindre, vil jeg sige. Ja, nej, en hurtig angriber. Der kan komme noget her. Ja, godt spillet igennem her. Skyder bare skal. God redning fra det her. Og der kommer altså mulighed ved bærste stolpe. Ja, stopper op med en skudfinde. Kejlekong. Hvad så der? Godt mål! Fantastisk mål! Hold nu op! Og får også en velfortjent krammer her af sin holdkammerat Bækkelund. Det her, det kan sende livsvigtige og betale pointe. Det giver helt åbenbart jo. Ja, det må det være, vi skal prøve det også på et tidspunkt. Oj, god levering. Her. Ah, det er godt det her. Så. Ja, det gik hurtigt. Ja, et af de hurtigste mål, vi overhovedet har set. Ja. Og smil til års hos Kejlekongen. Fin angrebsopbygning. Helt ja, ned fra eget felt, der er det godt spillet igennem. Afslutning. Der! Værsgo, 2-1. Lord George. Og nu er det altså Kejlekongen, der har presset på sig, skal op. Og lave 2-2 bare for at få uafgjort. Ja. Ja, det er flot det her. Han lugter fuldstændig. Det gør han, tror jeg. Nej, godt ryk med målmanden her. Det er noget, Kejlekongen faktisk også er rigtig dygtig til. Men han kan ikke rigtig bruge det, som slår os hovedet tilbage. Jeg ved godt det her. Det er tabt. Men altså, har stor ære den her kamp. Det kan man bare ikke... Ud af. Det kan de ikke, nej, de taber altså 3-4 til Vejle, der nu er oppe på tredjepladsen.